En sigmoideoskopi er en kikkertundersøgelse af endetarmen og nederste stykke af tyktarmen. Indikation for at foretage undersøgelsen, det vil være frisk blødning, smerter eller besvær ved at tømme tarmen ved afføring. Et par timer inden undersøgelsen har folk hjemmefra foretaget en udrensning. Ved journaloptagelsen har vi gennemgået symptomerne, hørt om eventuelle andre sygdomme og medicinforbrug. På undersøgelsesstuen vil man blive lagt op på sin venstre side og vi fører en kikkert ind via endetarmen. Kikkerten kan suge, puste og skylle. Man kan tage prøver og eventuelt fjerne nogle små polypper. Når man bruger luft i tarmen, så spænder det lidt, og det kan føles som om, at man skal på toilettet. Det må ikke gøre egentlig ondt. Undersøgelsen varer 5-10 minutter, og fordi man har brugt lidt luft, vil man føle sig udspilet og lidt oppustet bagefter. Efter man er kommet i tøjet, så vil vi gennemgå undersøgelsen og tale om, hvad der eventuelt videre skal ske. Resultatet af undersøgelsen taler vi om, inden patienten går hjem. I de situationer, hvor vi har fjernet polypper eller taget prøver, kan der imidlertid gå en lille uge, før vi har svaret. Hvis man før eller efter en undersøgelse har nogle uafklarede spørgsmål, er man selvfølgelig velkommen til at kontakte os.